hvordan har forfatteren fundet på det her? Altså, det er virkelig nogle benegale og fede koncepter. Hej og velkommen til endnu en video. I dag der vil jeg kigge på alle de bøger, jeg læste i oktober måned. Jeg læste 5 bøger, og så vil jeg komme med en kort anmeldelse af dem. Den første bog, jeg læste, det var Sally Rooneys nye roman Skønne Verden, Hvor Er Du? Jeg har ikke læst noget af Sally Rooney før, men jeg har set tv-serien Normal People, som jeg synes var helt fantastisk. Jeg var meget, meget opslugt af fortællestilen og portrætterne i den. Så jeg havde store forventninger og var meget spændt på, hvordan det ville være at læse en Sally Rooney roman. Overordnet synes jeg også, det var en rigtig god bog. Det, der slog mig lige fra starten af, det var, hvor godt Sally Rooney hun egentlig kender sine karakterer. Hvor meget hun virkelig er helt inde i hovedet på dem og kender alle deres fejl og viser ved små bitte detaljer, afslører hun nogle ting om personlighederne. Det kan man se allerede i starten, hvor der er en kvinde, der sidder på en pub og venter på en date. Den måde, hendes kropssprog beskrives på, det er så godt gået. Det er nogle af de bedste karakterskildringer, jeg længe har læst. Historien var også fin, synes jeg. Det var interessant. Det var meget som i Normal People, med at vi møder nogle mennesker, der prøver på at finde ud af deres liv og finde ud af, hvordan de skal være i forhold til hinanden og kommunikation og mangel på kommunikation imellem, og hvordan er det ødelægger ting imellem indbyrdes både venskaber og mere romantiske forhold. Nu vil jeg gerne lige snakke lidt om slutningen, så hvis du ikke vil spoiles på Skønne Verden, Hvor Er Du? Eller Normal People, så spol lige et minut frem. Spoileren begynder nu. Jeg synes, at slutningen var lidt for lykkelig. Jeg havde forventet, især efter at jeg så Normal People, en mere bittersød slutning. Jeg synes simpelthen, at det var for pænt, det var for ordentligt. Jeg havde forventet lidt mere kant. Jeg var selvfølgelig glad for, at karaktererne havde det godt, men ja, jeg havde forventet, ja, som sagt, jeg kan godt lide de der bittersøde slutninger, især den bittersøde slutning, der var i Normal People. Så er der ikke flere spoilers. En anden ting, jeg synes var lidt irriterende ved romanen, det var, at der var nogle meget lange, kedelige passager, hvor at det sådan handler om noget andet end de her personer, noget andet end plottet. Og det var fordi, de passager ikke havde nogen betydning, de var ikke ligegyldige, de hang sammen med det store budskab, som romanen gerne ville frem med. Det interesserede mig bare ikke så meget, romanens store, mere overordnede budskab. Og jeg har faktisk også lidt glemt igen, hvad det var. Det var okay, men det var unødvendigt, synes jeg. Og der var virkelig nogle lange passager, hvor jeg må indrømme, jeg bare sådan skimmede det lidt igennem. Og tænkte så, jeg vil videre, hvad der sker med de her karakterer, i stedet for at læse om det her. Yes, 4 ud af 6 stjerner. Og den næste bog, jeg læste, det var en novellesamling. En af de bedste novellesamlinger, jeg nogensinde har læst. Det synes jeg, jeg har sagt nogle gange. Jeg er normalt ikke så meget til novellesamlinger, men jeg synes, jeg er begyndt at finde nogen, der bare virkelig er gode. Den her, jeg tror ikke, man kan se det så godt med det her lys, men den hedder Den ensomme bodybuilder af Yukiko Motoya. Og det er fra forlaget Korridor, som har de her vanvittige flotte sprayed edges. Jeg læste den højt for min kæreste, og vi var begge to meget, meget glade for den. Alle novellerne er virkelig underholdende og meget anderledes, end hvad man ellers har læst. Jeg har aldrig nogensinde læst noget, der minder om det her. Så historierne, de er simpelthen så vanvittige, altså, men hvor det sådan giver mening, men de er bare så anderledes, hvor man tænker, hvordan har forfatteren fundet på det her? Altså, det er virkelig nogle benegale og fede koncepter. Nogle af historierne var også en lille smule uhyggelige, men de fleste af dem var bare sådan sjove og finurlige, hvor man sad og tænkte, hold da op, det var da en vanvittig idé at få til en historie. Men det fungerede hele vejen igennem. Det var ikke sådan, at det bare sådan var helt gakket og alt kunne ske, men det var bare sådan, jamen, læs den. Jeg lover, du ikke vil kede dig, hvis du læser den. Jeg kan virkelig anbefale den her. 5 stjerner. Det næste bog, jeg læste, det var månedens bog, oktobers bog, i min virtuelle bogklub. Og vi læste klassikeren The Woman in White af Wilkie Collins, som er en roman, der handler om en tegneunderviser, som kommer ud til en familie, hvor han skal undervise de to døtre, voksne døtre. Og han forelsker sig så vildt i den yngste, den smukkeste selvfølgelig. Sådan er det jo, det er en viktoriansk roman. Men hun er så blevet lovet væk til en anden. Hun har lovet sin far på hans dødsleje eller sådan noget, og hun vil gifte sig med denne her douchebag, som er en virkelig douchebag. Så de bliver så skilt ad, og hun bliver gift, og det er totalt katastrofalt, fordi han er
en ond, modbydelig mand. Og samtidig sideløbende, så er der sådan en mysterie med en kvinde i hvidt, som han møder første gang, han er på vej til det her hus, hvor hun siger, hun er på flugt for en person, som har spærret hende inde. Og så er der sådan et langt indviklet kriminalmysterie nærmest, vi skal igennem i den her bog. Virkelig fedt koncept, fed roman, fedt mysterie. Godt skrevet, gode karakterer og virkelig meget humor. Jeg grinede højt flere gange, fordi der er nogle af de her personer, der bare er så karikerede og godt skrevet. Og det er længe siden, jeg har grinet så meget til en bog. Desværre har den også nogle meget, meget lange og meget, meget tørre passager. Ej, hvor var den hård at komme igennem. Jeg blev nødt til at skifte til lydbogen, da jeg var sådan en tredjedel igennem, for jeg kunne simpelthen ikke mere. Jeg kunne ikke holde koncentrationen, men det gik lidt bedre, når jeg lyttede til den på lydbog. Det er også en ordentlig mobbedreng. Den er på noget med 700 sider, og den kunne snilt have været til 300 sider kortere. Så hvis du godt kan lide både krimier og klassikere, så vil jeg helt klart anbefale, at du giver den her en chance, men bare være forberedt på, at den kræver en vis vedholdenhed. 3 stjerner. Den næste bog, jeg læste, det var Blackout af en masse forfattere. Det er 6 forfattere, som er gået sammen med at skrive sådan en bog, som foregår i omkring New York, hvor der så er sådan et blackout, altså sådan et strømsvigt, og hvor vi så følger 6-ish personer, og det er så hver forfatter skriver som en person, og deres historie bliver så selvfølgelig ligget sammen. Det er ungdomsroman, ungdomsnovelle, sammenhængende eller noget i den stil. Der er rigtig god repræsentation i, altså vi har folk med forskellige hudfarver, og vi har forskellige, hvad hedder det, seksualiteter, der bliver godt repræsenteret i den her bog. Desværre er den ikke særlig god. Hvis jeg skal være ærlig, så synes jeg virkelig, den var kedelig og pladerromantisk. Altså hver eneste historie, der tænker, jamen den her historie har jeg læst før. Nu har vi bare puttet en anden hudfarve på og skiftet lidt rundt på kønnene, så det er den samme historie igen og igen og igen. Det var sjuskud udført, alle historierne. Selv nogle gange så startede de meget fint, men slutningen kom sådan meget brat, som om de løb tør for plads. Og så var der mange af historien, der sluttede med, at den person, vi følger, bare skulle sige til sin udkårende, at jeg er forresten vild med dig, og så, nej, jeg er også vild med dig, mwah! Og så er det det, the end. Jeg forstår ikke, der er virkelig mange, der har givet den her topkarakter, der bare synes, at den er all that, og jeg ved ikke, om det er på grund af, at repræsentationen, som er rigtig fint, og det er bare så godt, der kommer repræsentationen i ungdomslitteratur, at det kommer derud, at der bliver fortalt nogle historier fra nogle andre synsvinkler, og vist nogle forskellige mennesker. Det er bare ikke godt. Den sidste bog, jeg læste i oktober, det var en lydbog, som jeg lyttede til, og det var Know My Name af Chanel Miller. Det er et memoir, som er skrevet af Chanel Miller selvfølgelig, som er en kvinde, der deltog i en fest på Stanford Universitetet i USA, og som drak rigtig meget alkohol og fik et blackout, og vågnede så op på hospitalet, hvor hun får at vide, at de her mistanke om, at hun er blevet udsat for et seksuelt overgreb. Og det viser sig så, at hun har jo haft det her blackout, og der er så en ung mand, der har forulempet hende, han har ikke voldtaget hende, men det er et seksuelt overgreb, han har gjort på hende. Han bliver så afbrudt af 2 cyklister, der kommer forbi, 2 svenskere, og han flygter. De sætter efter ham og får ham taklet til jorden, og han bliver anholdt, og han bliver kendt skyldig i seksuel overgreb. Og Chanel Miller tager sig med på rejsen fra, hvordan at hun ankommer til festen, hvad der sker, når hun vågner op på hospitalet, de undersøgelser, hun går igennem, hvordan hun langsomt finder ud af, hvad der er sket med hende, både med, hvad hun får at vide af sundhedsvæsenet og politiet, og også hvad hun så læser om i medierne. Det er egentlig der, hun egentlig sådan får mest at vide om, hvad der egentlig er sket med hende. Og vi følger hende så gennem retssagen. Alle de ting, der bliver sagt, de ting, hun bliver spurgt om. De artikler, der bliver skrevet om hende, og kommentarfeltet. Hvordan folk de skriver ting som, jamen, hvad lavede hun også til den fest? Eller så meget vil jeg aldrig drikke. Som om det var hendes egen skyld, at hun blev udsat for et seksuelt overgreb. Hun gennemgår også, hvordan han bliver fremstillet, hvordan der bliver meget lagt vægt på, hvor godt et menneske han er, hvor meget potentiale han har, og han er sådan elitesvømmer og har gode karakterer, og han bebrejder meget alkohol og drukkultur, hvad der er, der sket, hvor hun slet
pointere, at nej, det er ikke alkoholens skyld, det var din skyld, det var dig, der valgte at gøre det her. Alle de løgnhistorier, han kommer med, og hvordan han egentlig sådan nægter at tage ansvar. Hun gennemgår også, hvordan det her det påvirker hende i forhold til hendes venner og hendes familie. Især hendes søster, det er så hjerteskærende at læse. Og med hendes kæreste, som er der for hende hele vejen igennem. Og hvordan hun egentlig prøver på at finde sig selv i det her. Og ikke komme videre efter det, der er sket, men prøver på at sådan vokse ud fra, hvad der er sket. Og kunne leve med det på en måde. Den er simpelthen så fænomenalt skrevet. Janelle Miller, hun kan virkelig skrive. Hendes mor er også forfatter, og hun havde selv drømt om at blive forfatter, og man kan mærke det den måde, hun sætter ord på de her ting. Hendes observationer er knivskarpe. Jeg havde bare lyst til at tage noter hele vejen igennem, lytte til den her bog, og jeg bliver også nødt til at have et fysisk eksemplar, så jeg selv kan sådan genlæse nogle af de ting og de observationer, hun har. Hun er simpelthen så dygtig. Jeg vil komme med et lille eksempel på, hvor godt hun skriver. For eksempel, der er Stanford Universitet, de laver sådan en lille mindepark til det sted, hvor hun blev overgrebet. Og hele deres håndtering af sagen, den er bare tokrummende. Altså, de vil meget gerne lægge vægt på, sådan, hvordan hun er kommet videre. Og nu skal vi have det her sted, hvor hun blev overfaldet. Og så vil de så have et lille citat fra hende, som skal være, I'm okay, eller sådan noget. Hvilket var det ord, hun brugte over for sin søster, da søsteren hentede hende på hospitalet dagen efter overgrebet. Hvor hun siger til sin søster, I'm okay, for at hun ikke skal bekymre sig om hende. Fordi selvfølgelig var hun ikke okay. Men det er den vinkel, de gerne vil have på sagen. Og der har hun så også en meget god observation angående med, hvor er den her mindeplade og minde sted egentlig burde være. Hun mener ikke, at det burde være der, hvor hun blev overgrebet. Hun mener, at det var der, hvor han blev fanget og blev bustet i, hvad det var, han gjorde. At det var der, man burde sætte en mindeplade op. Jeg kan lige prøve at læse højt. Det er på engelsk. The place to be remembered is not where I was assaulted, but where he fell, where I was saved, where two men declared stop, no more, not here, not now, not ever. Hun skriver bare så godt, og jeg kan virkelig anbefale, at du læser den her bog. Ja, det er hård læsning, men hold kæft, hvor er den også bare vigtig, og hvor er den bare godt skrevet. Den er ikke sådan svælgende i selvmedlidenhed og svælgende i detaljer. Vi får de detaljer, der er nødvendige, og det er ikke alt sammen, der er rart. Men den er meget, meget lærerig om, hvordan at vores samfund betragter ofre og betragter især voldtægtofre, og hvordan retssystemet håndterer det. Og selvom den foregår i USA, så er den også meget relevant her i Danmark, og også bare om, hvordan det er at være et offer og blive udsat for sådan nogle ting her, hvordan man skal leve med det, og hvordan folk kigger på en, hvordan det er at fortælle det til sin familie og sine nære venner, hvad der er sket, hvordan hun har det lettere ved at fortælle det til fremmede, end at fortælle det til sin familie. Ja, virkelig, virkelig en god bog. Så ja, den kan jeg anbefale at gå ind, og hvis du vil have den på lydbog, så kan du høre den gratis inde på Libby. Og jeg vil anbefale, at du går ind og reserverer den med det samme, fordi der er altid en meget lang kø. Det tog mig et halvt år at få fingre i den, så helt klart anbefalelse herfra 5 stjerner. Og her til sidst vil jeg selvfølgelig som altid gerne høre om, om du har læst nogle af de her bøger, som jeg fortalte om. Om du synes, der er noget, der lyder spændende, noget du godt kunne tænke dig at læse. Og så selvfølgelig, hvad var den bedste bog, du læste i oktober, og hvad var den værste? Så smid en kommentar nedenfra, og husk lige også at give mig et like, ikke også? Vi ses i min næste video.